Mit navn er Henrik Christensen. Jeg er formand for Andelsboligforeningen Teknisk-Gården her i Glostrup. Jeg er bankmand på 40 år. Jeg er uddannet ejendomsmægler. Vores andelsboligforening den er stiftet i 2003. Vi er en blandet ejendom. Vi ligger mest i det mest trafikerede kryds i Glostrup. Ringvejskrydset kalder vi det. Vi har Sukkerland, Drømmeland. Folk de kender måske, hvis de kender Glostrup, ejendommen. Overhovedet ikke. Jeg har igennem årene fået forskellige henvendelser. Jeg tør ikke sige, om det er for tip, det må jeg sige, men tidligere har jeg bare ignoreret dem. Hvorfor skulle I gøre det? Hvad var der i det for mig? Det har jeg så blevet lidt klogere på, fordi jeg har ingen lejeindtægt fremover. I har risikoen, så tak for det. Jamen, den var jo meget professionel. I hvert fald var det det, jeg havde brug for at høre, for at blive overbevist om, at det kunne da godt være, at det var en god idé. Og jeg havde ikke forventet, at du kom med et beløb, som jeg gjorde, jeg sagde ja. Men da jeg fik beløbet, så var der ingen diskussion. Ja, det gik så hurtigt. Der er jo kun 24 timer i døgnet. Men vi havde to møder. Du havde været tilbage i dit bagland. Det her var beløbet. Og da jeg så det, blev jeg overrasket og sagde, okay, vi går videre. Nu er vi jo i gang med det her store ombygningsprojekt. Og det er jo derfor, I har hjulpet os med at smække lidt penge på bordet, som kunne dække nogle af de værste huller. Helt klart. Jeg tør jo ikke sige, om det ville være samme tal eller noget. Der er jo ingen foreninger, der er sammenlignelige. Men i hvert fald altid lad dem komme og tage en snak med jer. Se på jeres aftaler. Og så kan de jo komme med et tilbud. Og jeg gætter på, at hvis det er ligesom mit, så er det et tilbud, I ikke kan sige nej til.